Velkommen til Dini Suli. Velkommen til Dini Suli 2021. Velkommen til Dini Sulis bålpost. Velkommen til Dini Sulis førstehjælpspost. Velkommen til Dini Sulis pionerpost. Velkommen til årets basketpost på Dini Suli 2021. Det bliver helt sikkert sjovt. Nice. Og den her post, den bliver ikke nemmere. Der er lige nogle regler først, jo. Alle sammen stille. Han kommer lige om lidt. Hej. Jeg hedder Dini Suli. Nogle billeder. I skal lave en video til os. Står du også under coronatiden i angst eller depression? Og stadigvæk være hver for sig og overholde alle coronarestriktioner. Sådan. Skål. Hurra. Hurra. Vi ses til næste år. Hej hej. Og jeg kører bare, når det er, eller hvad? Hej og velkommen til Dini Suli 2021. Så fanden jeg skal sige. Hvad? Undskyld, jeg skulle lige. Derfor vil jeg gerne forklare jer, hvordan man laver leg. Oh my fucking god, man! Kig ind, jeg står og kigger på dig. Nå, er du klar? Ja. Vi har valgt flirtelej, fordi vi synes, det er en super fed leg, så derfor vil vi gerne. Vi ses næste år. Hej, og tak for din team.